sjovt at sige, musikalsk rejse, fordi for nylig, der var vi faktisk nede og besøgte vores gamle øvelokale, som faktisk var i et udhus i mine forældres hus, hvad man kan sige, hvor vi spillede tilbage i 2009, da vi begyndte at spille sammen, nogle af os. Mig, Simon, Mads spillede sammen på det tidspunkt. Jakob kom på senere. Og der var det lidt et andet projekt, kan man sige. Altså, der var det nærmest så hard rock, vil jeg nærmest kalde det. Ikke? Der var det meget sådan, vi var lige kommet ud af gymnasiet, der var måske noget meget sådan noget ungdom, der skulle ud igennem nogle kanaler. Det var sådan meget, det kom i musikken, og der spillede vi satans højt. Min forældres nabo, en dag så kom vi ud til bandbussen, og så sad der en lille seddel, hvor der stod, så en seddel i vinduesviskeren, hvor der stod noget i nærheden af, jeg har skruet mit fjernsyn helt op på 50 i volumen, for at kunne overdøve jeres musik. Og altså et eller andet historie om, at hun var ved at besvime, når vi spillede. Så det var meget voldsomt. Så det holdt op. Og så er det ligesom blevet lidt mere modent, tror jeg. Altså det, vi tror, vi er modnet med tiden og med musikken på en eller anden måde. Så nu har vi ligesom, ja, fjernet nogle, noget skarphed i det, og noget volumen, og ja, det er gået hen og blevet lidt mere mellow. Altså, det er jo nærmest en popplade, vi har lavet, ikke? Og som snart kommer. Det er et mere voksent udtryk, vi har nu, ikke? Ja. Synes jeg. Og som du siger, mellow, og måske også lidt mere eftertænksomt. Ja, men det hang jo også sammen med de ting, vi lyttede til dengang. Altså, jeg lyttede sindssygt meget til Zeppelin, kan jeg huske i hvert fald. Mm. Og gerne højt, ikke? Og rigtig meget det der 60'er og 70'er rock, der bare skulle smadres igennem. Og det kom man ligesom over på et tidspunkt, og begyndte at lytte til alle mulige andre. Ja, man kommer vel aldrig over Zeppelin, men begyndte ligesom at lytte til en masse andre ting også, ikke? Og som var lidt mere stille og rolige, og kunne nogle andre ting end det. Ja, og kunne nogle flere ting, tror jeg også. For jeg tror også, det der, når man starter med at spille, altså, og det var jo sådan mere eller mindre vores første band, BLÅ NÆTTER hed det ikke dengang, men ligesom der begyndte at spille i de konstellationer der. Og der tror jeg også bare mere, at man sådan, der har man lige prøvet i gang med at finde ud af, hvad man egentlig gerne vil. Og så tror jeg også, det bliver sådan meget genrebestemt i forhold til, hvad det er nu, hvor man nok kan høre mange flere ting i det i virkeligheden end dengang. Hvor det var sådan, ja, der lyttede vi meget til Led Zeppelin, vi lyttede meget til Beatles, og det var meget retro-minded, så det havde virkelig også den lyd. Og jeg tror helt klart, hvis man lytter til pladen nu, så kan man høre mange flere ting i det. Fordi at vi ligesom også bare er vokset og griber længere ud. Ja, en ting, jeg har tænkt meget over, det var også det der med, hvad vi ikke gjorde dengang, bevidst. I kraft af, at der var helt klart nogle ting, som man ikke gjorde, fordi det var dårlig stil, ikke? Ja, helt klart. Hvor i dag, der er vi meget mere åbne for bare at prøve nye ting af, og altså nye, lige så meget nye lyde som nye instrumenter, eller nye musikalske forsøg, altså. Ja, og i virkeligheden så måske lidt mere bevidst gøre nogle af de ting, man ikke må. Ja. Som også åbner noget andet, ikke? Jo, og så altså, prøve dem af, og se om det kan noget. Og hvis ikke det kan det, altså okay, fair nok, videre, ikke? Men jeg synes, vi har fundet mange af de ting, der ligesom definerer os i dag gennem en eller anden form for legesyghed. Og det der med hele tiden at eksperimentere, og hele tiden ikke at sætte grænser for sig selv. Ja, så grænser for hinanden. Jeg tror også, at jo længere tid man er sammen i band og venner osv., altså man bliver mere åben over for hinanden. Altså man ligesom bare, der er ikke nogen, der kommer med en dårlig idé. Fordi det er først bevist, at det er en dårlig idé, når man har prøvet det igennem. Altså, så der bliver ikke sagt nej på noget tidspunkt. Det er mere bare sådan, jo, fint nok, lad os prøve det. Og det åbner bare altid nogen. Der var lige det med sækkepipen og banjoen der. Så langt gik vi ikke. Nej. Men der er jo simpelthen så mange nu om dagen at blive inspireret af, synes jeg. Der er virkelig meget godt musik. Og der kommer hele tiden mere til, synes jeg. Ja, der altså, man får flere og flere inspirationskilder, for der er aldrig nogen, der rigtig forsvinder. Fordi altså alt det, man har været virkelig betaget af, det bliver siddende i en vis grad. Mm. Og det er så måske mere bare lidt ubevidst. Eller sådan. Altså, du og jeg altså, lytter rigtig meget til Pink Floyd, som måske er Floyd-hovederne i vores band. Ja. Men det er jo ikke fordi, at du nødvendigvis... Jo, måske noget af dit synthesizer-spil kan man måske finde nogle Pink Floyd-ting. Altså, ja, lige der faktisk. Men måske være, jeg spiller en Roger Waters basgang. Ja, det ved jeg ikke. Ja. Vi er faktisk Pink Floyd. Men jeg kan huske en gang, vi var til en fest. Kan du huske det? Oppe i Hundested, tror jeg. Hvor vi endte med at faktisk vildt røvet af os. Vi ditchede alle andre og satte os ind på et soveværelse helt alene. Hvor vi fandt to kæmpe store højtalere, som vi satte ned på gulvet.
Nej, det var guldhøjtaler. Var det guldhøjtaler? Jeg husker det. Det er også lige med. Hvis vi satte os så mellem de her to højtalere på gulvet over for hinanden, ja, kiggede hinanden i øjnene, og så hørte vi det meste af Dark Side of the Moon, tror jeg. Det er rigtigt. Og havde sygt opånd over, hvor fedt det var. Og glemte næsten, at der også var andre mennesker i resten af lejligheden. Nej, det var lidt tavligt. Det er sådan et, ja, det var vores bonding moment, musikmæssigt, tror jeg. Ja. Men det er også bare for at sige, de forsvinder jo ikke, de der ting. Nej. Man har stadig en kærlighed til det. Ja. Det men samtidig opdager man også bare så mange nye ting. Altså, jeg er fuldstændig op og støde over meget af det, der kommer ud nu her. Altså bare i løbet af det seneste år. Shit, hvor er der kommet mange gode plader. Men jeg synes også, det er sjovt det der med, at man ikke... det virker, nogle gange kan det godt virke sådan lidt fy-fy, det der med at klappe folk på skulderen, som er ens kolleger, og som laver plader samtidig med en. Fordi det bliver sådan en konkurrenceting. Og det synes jeg er lidt forkert, for også hvis man kigger, nu snakker vi om Pink Floyd og Beatles osv. Hvis man kigger tilbage på sådan nogle 60'er plader, jeg tror det er Yes' første plade, der har de et Beatles cover med. Altså den plade, den er fra 67 eller et eller andet, og det Beatles cover de har, det er fra 65 eller sådan noget. Som bare sådan, dengang der var det bare mere okay, at man ligesom bare... Så vi skal være de første til at sige, at altså, vi synes, at Minds of 99 gør det helt vildt godt. Og det er sådan, at vi lader os da inspirere af, hvordan de gør det. Måske ikke lige sådan i sangskrivning, bevidst i hvert fald, tror jeg ikke, men virkelig meget sådan i, hvordan de har deres performance live, for eksempel, og hvordan de ligesom er udadtil og så videre. Er virkelig noget, man inspirerer sig. Ja, og så tager man jo, så plukker man jo hist og pist, ikke? Med de ting, man synes er fedest, og de ting, man kan bruge. Altså, jeg er kæmpestor fan af sådan en band som Lowly, for eksempel. Hører deres nye single hele tiden, og har taget rigtig mange af de keyboard-ting og synth-ting, som de har gang med, og bruger det, og ligesom lad det præge mit spil rigtig meget. Og det synes jeg bare ikke, man skal være bleg for. Altså, nej, bestemt ikke. Selvfølgelig skal man gøre alting med måde, men hvis der er noget, der virker, så virker det. Ja. Og så handler det måske også i lige så høj grad om at bare gøre det til sit eget. Ja. Og bruge det på sin egen måde. Jeg synes også bare, det er vigtigt at hylde, at danskerne kan fandme finde ud af at lave musik. Der bliver fandme lavet nogle gode plader for tiden. Altså, det synes jeg virkelig. Man leder ikke efter noget særligt. Jeg tror, altså, det sker jo ligesom bare. Så det jeg tror, der er et kriterie, som går igen hver evig eneste gang for mig i forhold til, hvis noget skal kunne røre mig. Og det er, at det er ærligt. Og at jeg kan mærke, at det er ærligt. Ja. Selvfølgelig er der ting i det, som altså det, når du går op på en scene, så er det jo en performance. Mm. Og det er jo ikke en hemmelighed. Men man skal stadig kunne mærke, at folk mener det, og folk elsker det. Og hvis jeg ikke kan det, så har jeg svært ved det. Det er nok det, der betyder mest for mig. Det er helt klart. Sådan tror jeg, det er med mange, altså med alle ting. Sådan har jeg også med film, skuespil. Mm. Altså sådan, det først fungerer først rigtigt, når man... Ja, når det bliver ærligt. Det synes jeg er fint. Det fedeste er jo altid, hvis man kan give folk en oplevelse. Ikke? Både musikalsk, men også i mange andre forstande. Altså bare det, man har selv været til så uendelig mange koncerter, hvor man er kommet ud og er helt høj bagefter. Ikke? Og det er en ret vild tanke at tænke på, hvis vi kan give den til andre, på en eller anden måde, eller bare i en eller anden grad. Mm. Altså, det synes jeg, der er en ret stor ting. Bestemt. Men det er også en ting, vi har oplevet, at folk har, ligesom har sagt til os efter en koncert, eller skrevet til os efterfølgende. Det der med, hvis der er nogen, der er blevet enormt rørt af noget, vi har lavet. Om det så har været musikken, eller det har været teksterne, eller så videre. Altså, jeg synes, det er især i teksterne, man synes, man kan mærke det, i hvert fald for folk. Det er i hvert fald det, folk jeg synes, det er mest håndgribeligt at komme og sige det. Det er sådan, hvis Simon har skrevet en tekst, som har rørt dem på en eller anden måde, eller har jamen, skrevet noget, som har føltes ærligt, og jeg tror også, det er sådan, folk ser det. Så det håber jeg da, at det er det, de ligesom, at de kan forstå, vi mener. Altså, at det er ærligt. Ja. Så er der også en fortælling i meget af vores musik, ikke? Altså, både overordnet, at nu den plade, der kommer lige om lidt, har ligesom en rød tråd og en gennemgående fortælling i det hele taget, men hver sang er jo også i sig selv en fortælling om et eller andet. Der er mange forskellige emner på bordet, ikke? Men som vi da håber, at folk kan identificere sig med, og måske få noget gavn ud af, og måske lære noget, eller ja, det ved jeg ikke. At der forhåbentlig er en eller anden mening et eller andet sted for dem, der lytter. Nå, for det kunne vi jo forberede os på. Ja. Ærlighed. Så kan du sige en. Okay. Jamen,
så jeg vil nok sige melankoli. Ja. Men det sagde de andre. Ja, men det er også... Hvorfor sagde det? Neon har også et rigtig godt... Ej, ja, det ved jeg sgu ikke. Det er, altså... Men jeg tror også, altså noget ungdom er i hvert fald det, vi altså, meget skriver om. Og det er også det medgangspunkt i os selv. Nu er vi stadig under 30, så vi kan stadig sige det, han har sagt. Men altså, ungdom er en ting, vi ligesom prøver at beskæftige os med i vores sangskrivning. Ungdom, melankoli, ærlighed.